Mikkel Christensen, hvad synes du om den her video? Jeg synes, det er en rigtig, rigtig sjov video. Jeg kan godt se det satiriske i det, og jeg synes, den er virkelig god til at få de unge op af sofaen og til at stemme. Jeg tror, det er en god måde for at få de unge til at tage stilling. Er du enig i det, Emil? Jeg er fuldstændig enig, ja. Det er, jeg synes, det er sjovt. Mikkel sendte den til mig i går over Facebook, og sådan, jeg sad også bare og grinede for mig selv. Den er fed. Men som Özlem Cekic sagde her tidligere i udsendelsen, og som mange andre end hende synes også, at den her video er rigtig stødende. Det er der også nogle af jeres kvindelige klassekammerater, der synes. Hvad tænker I om det kvindesyn, der er der i? Jeg ved ikke, det rører mig ikke så meget. Jeg kan godt se, at folk bliver lidt påvirket over det, men altså, det er jo en tegneserie for fanden. Altså, jeg kan ikke se sådan... Jeg kan godt se, at folk bliver stødt, men det er ikke for grænseoverskridende. Er du enig i det? Ja, det er jeg meget enig i. Man må se det satiriske i det, og det er en tegnefilm, og der må man lige have lidt distance og grine af det, i stedet for at tage det seriøst. Men videoen, den er jo blevet trukket tilbage nu, fordi der er for mange, der synes, den er stødende. Synes I, det var den rigtige beslutning? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jeg synes, så gør man det bare til et endnu større problem, end det er, og man sådan giver dem, der synes, det er lidt et problem, ret desværre. Fordi det er bare satire, og det er fiktion. Men målet, det er jo at få flere unge til at stemme til folketingsvalget. Eller til Europaparlamentsvalget, undskyld. Tror jeg, det vil virke? Ja, det tror jeg bestemt. Ja. Altså, vi havde tænkt os at stemme i forvejen, før vi så den video. Men jeg kan godt, sådan folk, der ikke sådan har sagt så meget, eller tænkt så meget omkring valget, det kan godt være, at de sådan tænker, okay, jeg skal måske stemme. Og sådan, ja. De tager stilling til det. Ja, præcis.